er i Horsens her ved fængsel. Og i dag der skal jeg cykle en lille tur fra Horsens til Silkeborg via Natursiden. Og jeg håber, I er med på tur. Den genfundne bro. Der er i hvert fald masser af bænke, man lige kan sidde og nyde den fine natur på. Jeg har fundet et æbletræ. Man kan få lidt proviant. Ruten, der er der sådan nogle shelters, nogle forskellige steder. Det her er et af dem, lige ude fra Brædstrup. Græs station, hvor man også kan holde et stop. Så er jeg kommet her til Øster Søbad, og det har været en rigtig dejlig cykeltur. Så vil jeg anbefale at lave en god madpakke, og så kan man jo altid tage badetøjet med. Do do!